Ja, så er det beauty-tid, fordi at vi skal have beauty, og jeg spyttede lige her. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg Brumus med. God dag. Og i dag der skal jeg lægge makeup på Rasmus, og gøre ham meget kønnere, end han er. Tak. Og det er svært. Tak. Åh, oh, det var sødt sagt. Så flørter vi. Vi flørter. Vi skal lægge noget makeup i dag, og vi starter selvfølgelig med foundation, Rasmus, ikke? Oh, yes. Og det skal lige siges, at Rasmus er rigtig glad for makeup. Ja, for fanden. Altså, elsker det. Vi skal også lige huske at sige, at I skal se den her video til ende, fordi vi siger noget rigtig, rigtig vigtigt til sidst. Og det er important info. Og jeg skal lige sige, at I må ikke tage noget Instagram-billede i den her video. Hvorfor siger du altid det? Det er fordi, så tagger de en. Mm. Altså, det er så får man flere følgere. Klip. Det gør jeg så meget ikke. Nej, det ved jeg sgu da godt. Hvorfor tror du, jeg sidder sådan? Nå. Yes! Oi! Woo! Woo! Yes! Woo! Så kører vi. Vi har lige filmet på Rasmus' kanal forresten. Nå, okay, vi skal have foundation på. Hvad er det her, Rasmus? Jamen, det er foundation. Og hvad er det her? Det er en svamp. Hvad hedder det? Foundation svamp. Beauty svamp. Beauty blender. Beauty blender. Ja, netop. Yes. Og vi tager noget foundation på. Du ved ikke, hvad jeg sagde blender, ikke? Hvad hedder det her, jeg har på hånden? Det hedder foundation. Okay, godt. Vi starter lige her ved... Hvorfor skal jeg overhovedet det her? Jamen, fordi at det er en god ting at vise, at... Det mandlige... Ej, den dufter faktisk godt. Mm, at det mandlige køn også godt kan bruge. Du skal lige kigge på det. Mm. Det er min grimme side, I ser lige nu. Rasmus. Oh. Jeg tror, de er pisse ligeglade med, hvad du synes er din grimme side. Men du har... Ej. Det lugter ikke godt, den her. Du har make-up fjerner med, ikke? Ja. Hop, sko. Ja, så. Du er fandme langsom til det. Nej, Rasmus, det skal blendes. Blending er det vigtigste. Ja, det hedder blender. Ja, jeg troede, jeg sagde blender for sjov. Det hedder en beauty blender. Jeg troede, det hedder blunder eller sådan. Kan du se det noget mere perfekt? Ja, vi kan se... Ej! Jeg er helt hvid i hovedet. Nej, du er ikke. Har jeg ikke helt hvide læber? Mm-hmm. Du har foundation-læber, du har Arto-læber. Du kys? Nej, Rasmus, for helvede. Okay, okay. Kan I mærke amorinerne? Hvor gjorde det nas, mand? Skal du have sted? Nej. Christine får sted inde på min kanal. Jo, men nu skal vi lige have ned i dine øjenbryn, og det er du glad for det her. Fordi hvad er det, det her hedder, Rasmus? Det er lummer. Nej, det er rigtigt. Hvad er det sådan en, der hedder? Det der, det hedder en mascara. Nej, Rasmus, du vil jo gerne have en. Du har spurgt mig så mange gange. Det der, det er ikke en spoolie. Det der er sgu da ikke en spoolie. Men der er farve på. Jo, det er. Nå. Ej, du farver ikke mine øjne. Jo, kig mig her. Hvor skal jeg kigge? Skal jeg ikke gøre? Kig ned. Kig på dig. Kig på mig. Vil du gerne være her og kigge på dig? Ser jeg min verden? Hvad var det for en kølle Snapchat-story, du lavede her den anden dag? Hvis jeg sejlede skib på det åbne hav, var hun vind, der tog mig hjem. Og hvis jeg rejste en kornmark, var hun sommerregn, der endelig kom igen. Og hvis jeg var et stort sejlskib på det åbne hav, var hun vind, der tog mig hjem. Og hvis jeg var 7 år igen, var hun sneen, der faldt uden for mit vindue. Stjernerne en dag var væk. Og hvad nu hvis regnen? Sådan, kan du se dine øjenbryn er blevet mere markeret? Ja, ser det godt ud? Ej. Var det ikke godt? Jo, det er rigtig godt. Okay, nu skal vi have bronzer på. Bronzer? Er det den der, hvor man gør sådan? Ja, den kan vi også skal tage på. Du kan den på. Hvad er bronzer så? Bronzer er den her. Hvad hedder den her? Det der, det er en Bahama-man. Bahama-man. Jeg er ikke så god til det. Åh, vent. Du har make-up fjerner, ja. Ja. Kan du se, at den bliver mere tydelig herovre? Mhm. Kan du se det meget? Åh, shit. Det ligner en indianer. Ja. Skal jeg sådan en fynsk resten af videoen? Jeg gør det. For det er en rigtig god idé. Nå, det er make-up, du har dernede. Hvad er det så, vi skal have på nu? Det er den herovre. Skal jeg også have p-piller? Nej. Det er p-piller? Ja. Skal jeg tage en p-pille? Nej. Hvad sker der egentlig? Så får du bryster. Det her bronzer!
Ja. Det er bronzer. Ja, kig her. Det er ikke bare puder. Au, au, ikke i øjet, mand. Det får dig til at glitre, det her. Ej, jeg har det i øjet nu. Ja, hold nu kæft, Rasmus, det er godt for dig. Ah! Kan du se det? Nej. Ja. Er jeg flot? Ja. Kig herovre. Når de andre kommer herop, ikke, så får de et chok. Jeg tror ikke, de kan se forskel, for du har, selv, du har også altid selv makeup på. Åh, vil du holde op. Prøv at høre, jeg har en lille bitte dækstift i min lomme. Ja, men ja, det eneste, jeg gør ved dig, det er sådan at lave dine imperfections perfect, okay? Så jeg laver sådan... Ej, jeg har det i øjet, det der. Jeg laver sådan, at du bliver pæn. Men jeg glitrer ikke i virkeligheden. Nej, men nu skal vi jo lige have noget, noget læbehaløj på her. Ej! Jo. Hvad fanden tror du, jeg er for en? Lipstick. Tror du, jeg er en dukke? Mm. Ej, jeg har det i øjet, det der. Hvad? Vi skal matche med læber. Okay. Ej, er det det, du har på? Mm. Mm. Jeg kan godt se det. Ja. Åh! Nå ja, I kan nok ikke se det, det er sådan helt hårdt. Jeg sagde det jo. Ej, jeg har min læb kæmpe. Mm-mm. Den er jo Kylie Jenner lips. Er det ikke fucking grimt? Mm-mm. Er det grimt? Det er uden for læben, er det ikke? Typ seriøst, så kan du godt møde en, der ser sådan her ud. Altså, prøv lige at gå tæt. Prøv lige at komme tæt på. Ej. Det er sygt, Kylie Jenner. Kan du se det? Er det ikke flot? Mm. Altså, ikke til mig, vil jeg sige. Havde det været en pige, var det måske flottere. Nå, men nu er jeg færdig med at lægge din makeup. Mm. Er det ikke godt til ham? Nej. Følg mig på Instagram, hvis det er flot, og også hvis det er grimt. Ja. Nu skal vi videre til det, som er vigtigt. Yes, det der er vigtigt her i livet, yeah. Og det er noget med Røde Kors og TV2. Christine tager herfra ordet. Mig og Rasmus, vi er, har været så heldige at blive hyret til at være sociale medier. Mig og Christine. Mig og, ja. Sociale medier ambassadører for Røde Kors Smid Tøjet Danmark, som kommer i den kommende uge her. Mm. Hvilket vil sige, at det starter i morgen. Og... Vi, vores opgave, det er simpelthen, at vi skal dyste mod hinanden. Og det betyder, at I skal hjælpe os. I skal finde noget tøj, I ikke bruger sådan noget her alle sammen. Så skal I gå ned til en Røde Kors container, de blå. Man kan søge ind på nettet, hvor mange der er. Der er 1300 rundt omkring i landet. Så skal I gå ned med en pose, hvor I tager et billede, inden I smider tøjet. Eller en video. Eller en video, inden I smider tøjet i, og læg det på Instagram. Og hashtag enten smid tøjet Christine, eller smid tøjet Rasmus. I kan også gøre det, at I kan gå ned i butikker, som forhandler... Fra Coop? Ja. Og Coop butikker? Jeg kalder det Coop, ikke? Ja, jeg kalder det Men det er sådan noget Kvickly og noget andet. Superbrugsen altså, og... Ja, sådan noget. Det er en masse dagligvarer i butikker. Så der er næsten ikke nogen undskyldning for ikke at komme ned med tøj. Så det synes jeg, I skal tage og gøre, og så skal I selvfølgelig gøre det med smid tøjet Christine, så jeg vinder konkurrencen, og den, der taber, bliver udsat for noget pisse nederen. Krip. Fordi det er typisk YouTube, og det bliver Rasmus, ikke? Det må vi se. Altså, I skal støtte mig. Nej, det synes jeg, I skal. Men en helt anden ting er, at I skal gå over og se den video, vi har lavet på Rasmus' kanal. Hvor at, der er en masse, der får støde, og man får lidt mere at vide om Rasmus, og jeg ved en del af det. Lige præcis. Tusind tak for, at I så med. Husk at smide et like. Husk at skrive noget ned i kommentarfeltet. Abonner på Christine. Abonner på mig. Følg mig på Instagram. Følg Christine på Instagram. Tjek vores video. Og hashtag smidtøjet Rasmus eller smidtøjet Christine. Optur! Optur! Tusind tak, fordi I så med. Vi ses selvfølgelig snart igen. Hej hej. Hej hej. Tak, fordi I var med. Okay, I er søde.